alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er det den 5. juli, og vi er hjemme hos Fredericia, og det er Chachu og Lizu og Dina. Hvad er Dina? Dina kalder vi hende, er det rigtigt? Og vi holder sommerferie lige nu, og vi har spist en masse lækker mad. Hvad har I ellers lavet, piger? Og vi skal ud og rejse, og vi skal lave mange ting. Ja, og Sygt meget. lækker mad, hvor skal I rejse hen? Okay, jeg skal rejse til Italien i Tyrkiet. Ja, til Land of Legends. Kan I huske den der sang der? Tag mig med til Dubai. Har I hørt den? Nej, det har jeg ikke. Ja, ikke? Dubai, det er rigtigt. Tag mig med til Dubai. Kender I den sang? Ja, Ice Kid. Ja, okay, det var det. Peace out. Vi ses næste år. Ha' det godt alle sammen. Næste år. Ja, det var lige det næste år. Så siger vi bare det. Bye. Næste år. Hej hej.